Hos Rea, der lever vi af og vores kvalitet. Det er simpelthen et must for os. Vi skal være ordentlige i alle henseender, og det skal vi både i vores kvalitet, det skal vi også vores medarbejdere, og det skal vi også samfundsmæssigt. Det er simpelthen det, vi lever af. Så vi har fået et nyt motto her, og det her, på Rea, der gør vi det ordentligt, og det er i alle henseender. Rea begyndte i Uggerslev, men siden 1970'erne har vi haft base her på Nordfyn. Vi kan sige, at virksomheden er vokset med byen og de folk, som arbejder her. Og jeg tror faktisk, at mere end 50% af vores folk, de kommer her fra Nordfyn. Vi er jo en maskinfabrik, der er 50 år gammel, mere end 50 år, og vi laver CNC-drejning og fræsning, og vi producerer emner i stål og rustfri stål og metaller og plast til mange forskellige industrier. På Rea, der er vi lige nu 75 medarbejdere, trofaste og forhåbentlig også glade medarbejdere, det plejer vi da at sige, vi har. De fleste af dem har været her i rigtig mange år, og det er også det, vi lægger rigtig stor vægt på. Vores medarbejdere, jamen, vi er ikke ret meget uden dem. Det er dem, der er med til at danne Rea og det, vi er. Noget af det, vi er meget stolte af, det er vores medarbejdere, som har været her gennem årtier. Det er jo noget, som skaber stabilitet og erfaring, og det er noget, vi kan se, at vores kunder de lægger mærke til. Så det betyder meget. Når vi pakker vores emner her, jamen, så er det vigtigt, at vi gør det ordentligt. Det er vores motto, og det er også det, vi forsøger at leve efter i alle henseender her. Vi gør det både medarbejdermæssigt, og vi gør det også samfundsmæssigt, og vi gør det selvfølgelig også kvalitetsmæssigt. Det er vores motto. Hos Rea, der gør vi det ordentligt.